Er det optaget? Vi kører nu? Ja. Okay. Vi er nået til hovedretten, som består af grillkylling. 2 hele grillkyllinger, hvor jeg har lagt nogle krydderurter op under skindet med hvidløg og salt, og så har den haft en citron i røven. Så har vi en salat herovre, som er vendt i mango chutney med nogle valnødder, og så har vi kartofler, salt og noget timian ovenpå. Herovre har vi auberginer med en creme inde i, en gedeostcreme, som er gedeost, hvidløg og salt. Og ja, til slut har vi hjemmelavet brød, som er en almindelig måde at bage brød på, men så er det med en masse forskellige olier. Olivers brød. Ja, det er fra Jamie Oliver. Jamie Oliver, lige præcis. Ja, lige Olivers brød. Til at drikke får vi en økologisk herslev, og det er en økologisk hvedeøl, som er inspireret af de belgiske øl, og så har den en kant af appelsin, og den skulle være lækker til fjerkræ. Til Emil har vi solvand og citronvand. Yes. Ja. Står der. Jamen, det, i mindste dufter det i hvert fald godt. Ja, nu skal vi smage. Det lyder lækkert. Spændende.